2006 opstod Sunstone, et landart-projekt på Lolland, inspireret af et 5.000 år gammelt forhistorisk monument og sen bondesten. Her har der været et helligsted for begravelser og formodet soldyrkelse. Dyssen har oprindeligt haft 2 sten på toppen, og i dag findes der bare én tilbage. Den anden er formodentlig brugt til senere byggeri på egnen. Mit kunstværk handler om at føre en ny sten tilbage til stedet. Et forsøg på at forbinde fortid og nutid med et moderne kunstværk. En vandreblok fører til Danmark med isen for 13.000 år siden og flækket i 2 halvdele. I den ene er der indlagt en solcelle, der laver solenergi. I den anden drejer en glasstang langsomt rundt ved hjælp af energi fra solen. En spiral inde i glasset skruer sig visuelt ud af stenen. Solen udfolder stenens indre kraft. Grusgraven over for Musse købmandshandel på Lolland er søen forvandlet til et kæmpe øje. En spejlende cirkelring flyder som en iris på hver overflade. Vandets krusninger brydes af dette glitrende kæmpespejl. I midten en pupil af stille vand. Den besjælede natur og lysets skiften gennem dag og nat er her sat på dagsordenen. Også billedhugger Bo Karberg anvender vandfladens effekt som basis for sit kunstværk. Stedet han har valgt er den lille sø i parkens sydøstlige hjørne, hvor stien til Skejten begynder sit løb gennem urskoven. Skulpturen Blue Forest består af 100 ca. 60 cm lange, tynde blade i brændenældeform, som vil balancere som individuelle mobiler over søens vand. Bladene vipper og bevæger sig, drejer rundt i vandet og nikker omkring deres fikserede position. Bo Karberg har fundet det fine brændenældeblad på stedet. I kraftig blæst vender bladene ryggen til. Ved mindre vind drejer de frit i vandet og vinker graciøst omkring sig. De fleste blade er farvet iriserende blå, enkelte er optiske og reflekterer sollysets spektralfarver. Bo Karberg håber, at kunstværket vil fremkalde forundring, pludselig nærvær hos beskueren, men også, at det vil vække en slags vegetativ nydelse, skabt af bladenes fine og graciøse bevægelser. Stille.